I naturen indgår nitrogen i et kredsløb, hvor grundstoffet N veksler mellem at findes i uorganiske forbindelser i luft, jord eller vand og i organiske forbindelser i de levende organismer. Næsten 80% af atmosfæren består af frit nitrogen på formlen N2. De fleste dyr og planter er ikke i stand til at optage N2. Det meste af optagelsen af nitrogen sker som en symbiose mellem bakterier, mikroorganismer og planter. Er, at vi har frit N2 her i atmosfæren. Og der sker så en nitrogenfiksering, som foregår ved, at de her bakterier de optager frit nitrogen fra luften. Og det laver de så om til ammoniak, som bliver til ammonium, som hedder NH4+, når der er vand til stede, og det kan så optages af planternes rødder. Symbiose med hinanden. De lever i nærheden af rødderne. Den bliver optaget i planten, dyrene indtager planten, og på den måde får de nitrogen. Afføring vil der være nogle af nitrogenforbindelserne. Når dyret dør, vil der blive nedbrudt Dyrets afføring vil der være nogle af nitrogenforbindelserne. Når dyret dør, vil det blive nedbrudt, og andre mikroorganismer sørger for, at det bliver til NH3, altså ammoniak, og NH4+, altså nitrat. Det sker også det, at noget af NH3 bliver omdannet til nitrat af nogle bakterier. Nogle bakterier, der er i stand til at sende frit N2 ud igen, når de omdanner nitrat. Frit N2 bliver bundet af bakterier. Det kan blive optaget af planter. Primær cyklus er mellem dyr og planter, og nedbrydningen af de døde dyr og planter. En smule udslipper igen til atmosfæren og kan fanges igen.